Lad være med at gøre noget af det, du ser i denne video derhjemme. Denne video er kun til underholdning. Robin er en professionel idiot og har sørget for at udføre det hele sikkert. Hej folkens. I husker nok den video, jeg lavede her for noget tid siden, hvor jeg lige havde nogle bordbomber. Og den proppede jeg havregryn i, og så skulle vi se, om vi fik lynhurtig morgenmad. Og den var meget sjov, og der var rigtig mange af jer, der godt kunne lide den video. Super fedt at se. Men der var et forslag, som en poppede op med, og det var at proppe mel i dem her. Og nu skal jeg fortælle jer, hvorfor det kan være et potentielt farligt forslag, eftersom at mel er ikke noget, der brænder. Altså det ved jeg jo godt, at mel brænder ikke. Hvis du tager en lighter til mel, jamen, så får du bare noget, der lugter af ristet toast. Men mel, som er i en støvsky, brænder faktisk ufatteligt godt og kan faktisk potentielt lave en ildkugle. Så derfor vælger jeg lidt at lave den her video her, så der ikke er nogen af jer derude, der lige pludselig går ud og lægger mel i en bordbombe og gør det derhjemme. Fordi det kan potentielt risikere rent faktisk at vise sig at være farligt. Det skulle ikke, jeg undrer mig lidt over, om det faktisk er det, der var intentionen med at skrive en kommentar, eller om det decideret var, fordi at lol, hvis nu man proppede mel i en bordbombe, så fik du en masse skidt og møg ud over det hele, så blev det et dejligt stort mess at rydde op. Vi kan godt kunne risikere, det det, som der var ideen. Men jeg har gjort det, at jeg har taget 3 af de her bordbomber, og jeg har lagt en lille smule mel i. Der er ikke meget mere end 1,5 spiseske fuld i hver, så det er meget, meget begrænset mængde mel i hver af dem, sådan så vi ikke får, hvis der skulle ske noget, så er det meget minimalt, det der sker. Og selvfølgelig skal det ikke ske indendørs. Det vil jeg aldrig nogensinde anbefale at gøre, fordi at vi har noget, der potentielt kan risikere at give en ildkugle. Og dermed vil jeg også sige, lad være med at gøre det her derhjemme. Jeg gør det egentlig mere, sådan så der ikke er nogen af jer derude, der prøver at gøre det her, og bagefter lige pludselig finde ud af et hov, der er ild i vores hus. Så jeg kommer til at gøre det her udenfor i meget mere sådan sikre forhold. Det bliver en sandkasse, med andre ord, der er ikke noget i nærheden, der kan brænde. Sand brænder sjovt nok ikke særlig godt. Og derudover så er jeg også for at have lidt med til lige, at hvis der skulle være et eller andet, der skulle gå ind i, så har jeg det med til at kunne slukke det og sørge for, at der ikke sker et eller andet farligt. Så skal vi bare prøve at gå udenfor og se, om det her rent faktisk laver en ildkugle, eller om vi bare får en støvsky, der bare siger puh, og det er sådan set det. Godt, vi står udenfor, og jeg står på sådan en asfalteret lille fodboldbane, så den er også våd og det hele, så hvis der skulle ske et eller andet, så er der vådt over det hele, og vi står et sted, hvor der absolut intet er, der kan gå ild i, hvilket er rigtig godt. Så lad os prøve den første af dem. Ja, se, den gav så ikke lige det resultat. Den gav en lille, ikke en melsky, den poppede mere bare op. Så sandsynligvis var der for meget i den der, til der ville ske noget, som jeg selvfølgelig også viser, at mængden, du kan proppe i, er så lille, så det vil ikke give noget sandsynligt stort resultat. Lad os prøve med den her. Og se. Hold op, den går godt nok amok, den her. Altså, jeg så, at vi kan se lidt et meme, at det er simpelthen for tungt, og det ser bare pup, og det bliver slet ikke til en støvsky overhovedet. Så jeg tror godt, vi kan se, at chancen for, at vi får et andet farligt ud af det her, andet end et smule mel, der popper op i luften og bare siger, den er meget lille. Hvilket er også rigtig godt. Okay, vi prøver en sidste gang her at se, hvad vi får ud af det. Den sidste, jeg har lige nu, jeg har ikke flere efter det her, der har jeg prøvet at nu få at gøre mængden af det langt mindre. Det vil sige, at den er meget mindre i. Nå. Ja, se, det var tæt på, men igen, det her med det her fine, at de simpelthen ikke sprøjter det op og laver det om til støv, men det bliver mere bare sådan skudt op af. Jeg ved faktisk ikke, om ulempen er, at melen går ind imellem selve den her ting, der skubber den ud, og dermed gør, at den ikke rigtig kan skubbe det, og så mister den al sin energi allerede fra starten af. Så vi kan se, at konceptet her er vist ikke farligt alligevel, hvilket er meget heldigt, men det er heller ikke nær så spektakulært, som alt det her havregryn var, fordi det var jo sindssygt, hvor meget det svinede og bare røg ud over det hele. Nu hvor jeg er gået inden for at se det her klip her i slow motion, så kan man se, at der faktisk kommer støvskyer. Så måske er det eneste, der faktisk bare manglede, var, at den her gasbrænder skulle have stået som en meget, meget simpel antændelseskilde. Det kunne faktisk risikere, at det er det, der faktisk er det eneste, der manglede i den her omgang her.
Så jeg tror, vi kan konkludere, at det her med at prøve at proppe min i en bordbombe, det er... det var ikke så farligt, som man var bange for, at det kunne være. Og det er selvfølgelig også meget fint, så har jeg testet det, så I ikke behøver at teste, og lige bare sker der sker noget. Jeg havde som sagt sørget for at tage ting med til at slukke med, og sådan noget, hvis der skulle ske et eller andet. Men heldigvis så viste det sig ikke at være nødvendigt, og heldigvis, eller også lidt uheldigvis, viste det sig også at være en anelse kedeligt, og ja, det var ikke lige det mest spændende. Så jeg vil sige rigtig mange tak for at I så med derude, og ja, se jer.